Og i dag vil jeg vise jer, hvordan man installerer en Nodus-klient. Det her det er så AppsFly, inde på AppsFly, hvor jeg downloader den. Så skriver jeg skip app. Ja, så kommer det her Nodus update.jar. Det er så en hacket klient, Nodus.jar. Så vil den komme hernede i fil. Så viser man den i Finder. Så finder man og åbner et nyt folder heroppe. Det er så inde i ens bibliotek, og så inde i application support, og så Minecraft. Inde i Minecraft. Så har man den her, man har normalt den her, der hedder Minecraft.jar filen, ikke? Den fil, som der hedder Minecraft.jar, den skal man bare ændre til et eller andet helt sindssygt og smide den ud. Men den har man overhovedet ikke brug for. Den smider man bare ud, og så ændrer man den her Nodus update.jar til Minecraft.jar. Så siger vi sådan, at jeg lige har ændret den til Minecraft.jar. Så er det den her. Så det er det eneste, man faktisk rigtig skal gøre. Men hvis man har sådan et her folder, hvor der står Minecraft.jar, fordi man har alle de der mods og sådan noget, så kan man bare lægge den lige her. Og så kan man skifte imellem de her to. Så hvis jeg nu gerne vil have mods på, så kalder jeg den her bare Minecraft, og så kalder jeg den derovre mappen Minecraft.jar. Så kalder jeg lige Minecraft.jar igen. Og så kan jeg åbne Minecraft nu. Faktisk rigtig simpelt. Man skal bare bytte Nodus-filen ud med en normale Minecraft.jar. Så logger jeg ind. Whoopsie, så har jeg Nodus. Se, fordi der står donate to Nodus. Kan man opdage. Der er sådan nogle server. Nå, så kan jeg vise jer lidt, hvad man kan inde på server. Se, man kan for eksempel lige slå Nodus til. Og så se, så kommer der sådan noget, der er masser, der skriver til dig og alt muligt. Så kan man, så har man sådan noget tab-GUI, alt det her ting. Det kan man så bruge piletasterne til at flytte rundt på op, for at komme hen til de, og så op for at skifte imellem de forskellige funktioner. Og så den der til side knap, man har til højre, for at gå herud til auto-age, og så den anden til side knap, hvis man vil gå tilbage. Så vil jeg gerne have, at jeg har noget her mine, og jeg vil gerne have Fulbright. Det var meget godt. Så hvis man trykker X, skal man måske være heldig og finde nogle diamonds. Og det virker både for Windows og Mac, så det er det helt samme. Bare gør sådan. Det er så skide enkelt. Så skal jeg bare mine lidt her. Kan jeg også lige vise de andre ting, man har. Jeg skal have diamonds. Men det er jo sådan en cheat. Og man kan også godt risikere at blive banet fra en server. Det har jeg for eksempel prøvet. Det var egentlig lidt ærgerligt, fordi det var en af serverne, jeg spillede allermest på. Men det er så det meste, man skal gøre. Det er ikke ret svært. Og så er der forskellige funktioner her. Men hvis man ikke lige kan se den, så kan man lige trykke Y. Og så står der alle funktionerne her. Kan man trække dem ud, world, alle de der ting. Men det gør jeg så ikke. Så går jeg tilbage.
Se, så er der cohorts. Det kan man bruge, hvis man nu skal finde en faction base, som der er meget gemt rigtig godt. Se, for eksempel, det brugte jeg en gang, da jeg skulle finde en faction. Det var sådan noget med, at jeg skulle finde den faction, som der hed, jeg kan ikke huske, hvad den hed. Det lavede noget underlig faction. Diamonds. Så kan man lige trykke X. Så kan man se, hvor flot det er. Diamonds. Men det var så lidt om Nodus og alt det der. Det slutter altså. Hej.